mit forhold til Sonia Delaunay er en eller anden form for rollemodel, eller måske et forbillede, eller formoder, eller man kunne sige så mange ting. I min egen praksis identificerer jeg mig også med den tilgang til stoffet, som hun har haft. Det med at arbejde i mange medier og på mange måder i forhold til kroppen, og så også arbejde med noget, som er i en eller anden form for bevægelse, noget, som er abstrakt, noget, som har referencer til mønstre, og det med at arbejde med noget, som går imod sådan klassisk komposition, men som sådan på en eller anden måde opløser det, og som gør det til noget, der er forandrende, fleksibelt og i bevægelse. I forhold til Sonia Delaunay, så tror jeg, at hendes eksperimenter med farver og brug af farver, det egentlig bare viser mig, at der nærmest ikke er nogen begrænsninger. Altså fordi hun går igennem så mange forskellige perioder eller processer og bruger farver til meget forskellige. Og faktisk netop hendes tekstildesign, der ser man den måde, hun sådan eksperimenterer med det, og den måde, hun kombinerer. Så har hun et mønster, hun har tegnet, hvor for eksempel den gennemgående, for eksempel et særligt strøg, som bliver repeteret hen over banerne, at det for eksempel er pink, og så ser man i den næste prøve, så har hun præcis det samme mønster, men så er den samme farve så nu blå. Så det der med, at det er så fleksibelt, så man ovenikøbet kan bytte en farve ud med en anden, altså den åbenhed over for, hvad farver gør og kan, altså det synes jeg er rigtig spændende. Jeg synes, at Sonia Delaunays værker på en måde hører en særlig historie til. Man kan jo godt se, selvom man ikke vil få nogen årstal at vide, kan man jo på en måde godt fornemme, hvornår de er skabt. Men dermed ikke sagt, at de ikke er aktuelle for os nu, eller har nogen betydning, eller kan gøre noget for os nu. Jeg synes, at de er meget, jeg synes faktisk, at hendes værker er meget aktuelle og stadig, når jeg ser dem. Hele hendes tilgang til at lade mønstre og farver og formater være en del af også det levede liv. Lad det være tæt på krop og menneske. Og det både kan være et maleri, og det også kan være en kjole, et tørklæde. At det ligesom sådan for interiør betydninger for interiør, eller at for eksempel det for de dekorative element er også en ting, hun bruger aktivt, og bestemt ikke noget, som er uvæsentligt. Altså at hun ligesom nogle gange fylder hele rum, og også i den butik, hun havde, det var nærmest bare et udstillingsvindue, hvor man så alle de her forskellige formater og mønstre sådan i lag. Altså det er også noget af det, jeg synes, der er spændende, og som jeg også synes er super inspirerende for os i vores samtid. Altså det her med at se på formater som noget, der er foranderligt. Og ja, det er også noget af det, jeg i min praksis også tænker, at det nærmer sig nærmest en eller anden form for queerness i det, at hun hele tiden ændrer ting, som er bestemt og som er ligesom fastslået i et element eller i et værk, det ændrer hun så i det næste. Så på den måde, så kan jeg se, eller jeg kan føle mig relateret til hendes udtryk og hendes måde at tænke på. Og det her med at arbejde med tekstil, som er mere fleksibelt end et maleri på en væg, eller der skal måske ender et maleri oftest et sted, hvor der er en særlig gruppe af mennesker, der kan være sammen med det her maleri, fordi det hænger måske i et fysisk rum et sted, hvor at tekstilet er mere demokratisk, eller det kan ryge ud til et bredere publikum og have direkte kontakt med kroppen og
den fleksibilitet, synes jeg, er super relevant nu. Jeg tænker, at det, der ligesom samler hendes forskellige udtryk og forskellige værkkategorier og typer, jeg tænker, at det er egentlig hendes, sådan helt grundlæggende hendes fysiske tilgang. Altså, at hun har den her kropsbevægelse, som kommer fra hendes egen krop, i det hun placerer strøg, i det hun tegner, arbejder med cirkler, arbejder med felter og inddelinger, og hun arbejder med de her gentagne mønstre. Det er jo i virkeligheden en meget fysisk ting. Så det kommer fra hendes egen sådan væren i verden. Og det tænker jeg, det gælder både hendes malerier, og det gælder også hendes tekstildesign og alle de sådan mønstre, hun arbejder med. Man kan sige, i tekstilerne går det jo hen og bliver nogle gange meget sådan repeterende, fordi man arbejder jo i, altså trykker tekstilbanerne i rapport, så på den måde kommer det til at være meget repetitivt gentagende. Men der er alligevel den her sådan lidt, der er en eller anden form for vildhed, eller sådan en insisteren på ikke at være perfekt, som jeg egentlig synes er ret kendetegnende, både for maleri, men særligt for tekstilet faktisk, fordi at det kommer ud af en tradition, hvor man har været mere sådan præcis og ordentligt håndværksmæssigt og sådan noget. Så der er en eller anden særlig tilgang der, men samlet set, så tænker jeg, at det er hendes, det er det, der kommer ud af hånden der, altså den der særlige måde, hendes æstetik, den ligesom kan bruges på alt, hvad hun rører ved. Om det er en bil, eller et maleri, eller et tørklæde. Sonia Delaunay var jo nærmest mere avantgarde end avantgarde, fordi at hun forstod at kombinere sit eget liv og der, hvor hun var, med lille søn og familie og en indkomst, der skulle ind med at være kunstner, med at udtrykke sig kunstnerisk. Så den sådan... så det virker udefra i hvert fald som sådan, nærmest en form for selvfølgelighed, at hun havde alt det her med at skabe og udtrykke sig, at det ligesom bare var at forholde sig til sin samtid og til livet og til eksistensen, at det ligesom også bare var en del af hendes liv. Så det der med for eksempel i, hendes søn blev født i 1911, og så i 12 laver hun det her sengetæppe, der hedder bedcover for Charles Delaunay. Og det er jo ligesom en måde at være i verden på for hende, at selvom hun har brug for at sy et tæppe til sin søn, så bliver det også et kunstnerisk udtryk.